Velkommen til endnu en udgave af sportsudfordringer. Dengang er det fodbold, og vi skal spille noget overlægger. Vi skal ramme overlæggeren med bolden. Gør vi næsten ligesom det samme måde, som vi gjorde i vores basketball-udfordringsvideo, hvor vi så bare skulle ramme i kurven. Lad os starte. Det vi starter med, det er, at vi har 5 skud hver, og så skal vi bare se, hvem der kan ramme på flest af de skud. Kom så. Igen! Han er glad, han er. Tredje. Den snittede. Hvad gælder det? Skal den lave sådan dum for den? Og vi siger, den gælder. Forsøg nummer 5. Ej, slut. Du var træt af hjemme, tage og på. Vi må så konkludere, at jeg fik 3 ud af 5. Nu er det Philips tur til at vise, hvad han kan. Cristiano Ronaldo. Ah! Det er bare Philip Cummings. Men det er mit første forsøg. Andet forsøg. Mit tredje forsøg. Let's do it, mother. Så skal vi fucking. Ja! Jeg er lidt på skideren, men vi siger 4. forsøg. Nu må vi se, hvordan det går. Hold kæft, det er dårligt. 5. forsøg. What the fuck was that? Vi kan nu konkludere, at jeg fik 3 point i overlæggerkonkurrencen, og Philip han fik simpelthen 0. Så han havde 5 forsøg, og han fik 0, og jeg havde 5 forsøg, og jeg fik 3 point. Så ja, sådan er det sgu. Tillykke med sejren. Tak for det. Tak for spillet. Tak for det. Så slutter vi sgu af her. Det gør vi. Hej hej. Tak fordi I så med. Ja hej. Hej hej. Ja, hej. Og på gensyn. Og hils! Husk at subscribe på min kanal, jeg har ingen videoer.